Første halvår 2019 har været et fremragende investeringshalvår for investorerne. Aktierne har givet mere end 15 procent i afkast. De lave renter er blevet endnu lavere, og også obligationsinvestorerne kan være tilfredse med de første 6 måneder af 2019. Nordnet lancerede Nordnets smarte porteføljer, og for alle tre kategorier, henholdsvis lav, mellem og høj risiko, 5, 10 og 15, har leveret nogle afkast, som har slået deres respektive benchmark. Det har været et rigtig godt porteføljeprodukt i første halvår. For det fjerde er det sådan, at centralbankerne er gået fra neutral til stimulus modus, og hvis man kigger på anden halvår 2019, så er der ikke nogen særlig udsigt til, at renterne de skal stige. Og for det femte, jamen så er det sådan, at investorerne efter et godt halvår også er nødsat til at indstille sig på, at indtjeningsvæksten i virksomhederne kommer til at afspejle den reducerede vækst, der er i den globale økonomi. For andet halvår, jamen der tror jeg ikke, at investorerne skal sætte næsten op efter nogen specielt høje afkast. Renterne er meget, meget lave, og selvom ECB kunne tænkes at sænke renterne yderligere, så er det allerede afspejlet i markedsrenterne. Heller ikke aktieinvestorerne skal drømme om, at vi kommer til at gentage første halvår. Et moderat afkast på 2-4% for andet halvår 2019 er det, som jeg tror på for den gennemsnitlige aktieinvestor.